Hvor ser I godt ud. Hvem er der? Seriøst, Nicolaj, jeg tager dig sammen. Vi er lige startet, vi er lige gået på. Hej, det er godt. Skål. Så faktisk er det det første, jeg vil sige, fordi vi har jo ikke været på programmet. Der har været en fejl, vi har ikke stået på programmet i dag. Og det vil vi har så snakket med Festivalstyrelsen om, hvad gør vi? De har sagt, så er der gratis øl resten af dagen. Og det er selvfølgelig en lille plaster på såret, men hold kæft, hvor er det godt at se, at I er kommet så talstærkt. Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Jeg glæder mig så meget til i dag. Jeg har tænkt på det hele natten. Det har jeg også. Ej, hvor jeg glæder mig til i morgen, når vi skal. Nå, vi skal jo blive velkommen til Rasted. Ja. Late morning show. Ja, det skal vi. Skal vi lige fortælle, vil du fortælle lidt om, hvad det handler om, Nicolaj? Ja, men altså... Det blæser. Ja. Late morning show, det er en forbrugerservice til festivalfolket. Og denne her forbrugerservice, den er specielt god i dag. Specielt professionelt leveret i dag. Ja. Til jer, der har valgt at blive på sådan en søndag. Og vi får gæster. Ja, og vi skal have lidt mere fart på, siger de inde bagved. Ja, det kan da være, at jeg der så lige, lige skal se at komme siger tempo, Nicolaj. Det er meget tidligt, de begyndt på det. Nu, vi skal til programoversigten. Skal vi ikke holde... Du har lovet at sige noget før det. Hvad du har lovet at sige noget før programoversigten. Ja, det har jeg. Fordi vi har fået en vinder. Er det ikke det? Jo. UB1 Selfie-vinderen. Skal vi lige have vi har haft en konkurrence på UB1. En app. Og der har været en lille konkurrence. Man har skulle lave en video-selfie og sende ind. Og så har alle de andre festivalgængere, som også har været inde på UB1-appen, de har været inde og kigge og stemt på, hvem synes, de har lavet den bedste selfie. Ja, og der er simpelthen, hun har vundet en billet til næste år. Næste år? Næste år. Ja, ikke i år. Godt. Men kunne vi få, Lækkermås? Smækkermåsen skal op. Smækkermåsen. Det er ikke os, der har fundet på det. Må vi se vinderen? Du kommer med det her. Hvad? Skal hun ikke have et ægte selfie med os? Jo. Ja. Jeg har fået at vide, at du skal tage den her. Det er simpelthen for cool, jeg har åbent mit kamera med her. Oh. Samsung Galaxy S4, husk lige det, ikke? Hvor er den der? Bliv ved med at klappe. Ja, fordi ellers så... Så er der pinlig pause. Så er der... Meget pinlig. Er I klar? Nej, ja, så det er jo to. Vi skikker den der, men det kunne yes. Klap! Klap! Ja. Perfekt. Tak. Hvor er det og, skønt. Tillykke. Tak skal du have. Og ja, tak. Giv en stor hånd til Smækkermåsen. Sådan skal det gøres. Den hvad? Vi skal se på dagens, det skal du se. Vi skal til en programoversigt. Og det første punkt på programoversigten, det er dagens, det skal du se. Ja. Og der står godt nok, at vi kommer med en vejrudsigt. Ja. Ja, det må vi lige se på. Så har vi dagens trend. Ja. Det er rav. Ja. Og så har vi dagens gæst, og ham glæder jeg mig rigtig meget til at se. Fordi ja, det gør jeg også. Anders Stikker fra P3. Ja. Kender I ham? I må sgu godt råbe højere, fordi ellers bliver han ked af det derude. Kender I ham? Glæder jeg til at se ham? Ja. Og så husk i dag, der er der færøsk tema. Nå ja. Det har vi helt glemt. Det står der ikke engang på papirerne. Nej. Godt, jeg er med. Ja. Godt, du var med der, Søren. Side 2, Nicolaj. Jeg havde ikke klaret den her op uden dig. Ja, nej. Tak. Tempo, siger han. Vi skal selvfølgelig starte med en konkurrence, Nicolaj. Ja. Som vi plejer, og som har været... En af de helt store hits her på festivalen. Ja, og vi kan lige fortælle om, hvad konkurrencen drejer sig om. Fordi det er jo sådan, at vi skal... det vigtigste punkt, synes vi, på dagens program, det er jo ligesom alle de andre dage, Rasted Late Morning Show, som er i dag 14.45 hernede på tv-scenen. Men det ved I jo nok godt allerede. Ja.
så har vi Klumpen og Raske Penge, som spiller klokken 14. Så de er spiller nede, altså stadig, men det er stadig nede på bøgescenerne. Ja. Og der er jo nok en grund til, at I står her, tror jeg nok allerede godt, vi kan afsløre. Men skal vi ikke lige få det sådan rigtig bekræftet? Vi skal lige, alle, der godt kan lide Klumpen og Raske Penge, siger og alle, der godt kan lide Rastet og Rastet Late Morning Show, siger wow! Ja! Jamen, du lægger den så dårligt op, så det, altså, folk de tror, det er der, den er lavet. Ja, det kan godt være. Folk tror, det er der, der er konkurrencen. Den skal vi øve til næste år, den her konkurrence. Men prøv at tælle ned, og så gør det lige igen. 3, 2, 1. Der var ikke en eneste, der fløjtede. Der var ikke en eneste, der gad at sige... Nej. God beslutning. Ja. Vi, og vi har faktisk også et sms-interview med ja, vi fik et sms-interview med Klumpen. Ja, lad os prøve at kigge på det en gang. Det var Søren, der skrev til Klumpen. Hey Klumpen, hvad tid kommer du i dag? Kommer ikke. Ikke efter i går. Det var simpelthen på alle måder over stregen. Undskyld, homie. Det var bare for sjov. Hvad tid kommer du så? Svarede han aldrig på den? Nej, det gjorde han ikke. Jeg tror, han skulle op og spille. Så kunne han jo ikke, jo det er derfor. Det er rigtigt. Nå. Prøv at høre. Jeg kan allerede på nuværende tidspunkt sige til jer, at Johnny Madsen, han går på klokken 4. Kan du allerede nu sige det? Ja. Kæft, det er flot. Men prøv at høre, Nikolaj, og det ved du ikke. Jeg har... Jo, det ved du godt. Jeg har taget et billede engang af Johnny Madsen, og jeg synes, vi skal se det alle sammen. Ja. Og I må, ude i produktionen, I skal lade det stå. Det er et ret sjovt billede, fordi jeg står ude i siden på en festival, hvor vi skal spille efter Johnny Madsen. Og nej, så vi skal spille langt senere. Vi skal spille langt senere. Så har Johnny Madsen altså fået den der paraply, hvad hedder den? Parasol. Men ved I, hvorfor han har den parasol? Det er fordi, hvis I kigger meget lidt længere nede, der står alle hans tekster. Kan I se det? Hold kæft, det er udleverende, det der. Nej, altså. Det er sjovt. Det kan også være, at det er rækkefølge på sangene, det ved jeg ikke. Nå ja. Lad os, Det var sjovt, billede, Søren. Det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var Søren, der lige havde den der lille godbid. Godbid, en super indslag til vores program. Du får så meget igen om lidt. Vi skal til Simon Juhls blå time her på scenen, og det kan jeg godt allerede på nuværende tidspunkt sige, at hvis ikke nogen af jer har været oppe og sige Simon Juhls blå time, så gør det. Og gør det her i eftermiddag kl. 17. I dag er det gensynsblues, der er overskriften. Gensynsblues. Yes. Vi skal videre til Donkey Roadshow. Donkey Roadshow. Donkey Roadshow, som spiller klokken 18 nede på bøgescenerne. Ja. Har vi et billede af... der var de. Og der er ikke så meget at sige om dem egentlig. Vi har også det her del. Prøv at vi skal skynde os lidt, fordi vi har fandme travlt. Okay. Det er de klokken 7 på bøgescenen også. Ja. Og vi har lige om et øjeblik et billede af verdens mindste hest. Ja, men øjeblik. Vi skal lige have et sms-interview med bassisten men det er fra det. Ja, Stig. Det er det. Og han hedder Stig, til jer, der ikke ved det. Han spiller rigtig godt bas. Og han skriver, hej Stig. Nej. Nej, hvor jeg glæder mig til, at du kommer forbi i dag. KH Søren. Hvad svarer Stig? Fedt mand. Det bliver bare et super godt program. Søren, jeg ved ikke, hvad du snakker om, og har heller ikke tid uanset. Lyder super, Stig. Tager du bassen med? Så han så kommer... Så der kommer fint besøg senere. Han har lovet at komme her lidt senere. Men Bobby Flemming har vi vist hver evig eneste dag, og det er bare noget, hvor vi læser alt fanmailen igennem, så er det billede, alle gerne vil have igen. Ja. Det er verdens mindste hest, Bobby Flemming. Ja. Den er 17 tommer høj. Sådan. Giv en stor hånd til Bobby Flemming. Og så synes jeg lige, vi skal skåle. Skål. Hvorfor har jeg ikke nogen øl? Er der en, der gider hente en øl til mig? Ja, vi giver. Ja, vi giver. Er det en til mig? Nej, det er godt. Godt, tak. Ej, altså, det er, ej, hvor er det fornemt. Tak. Tak, tak. Giv lige vores fans en kæmpe hånd. Og så før vi fortsætter, tag lige og kig til højre for jer.
der sidder måske en flot fyr eller en dejlig pige, og giv lige personen en krammer. Ja. Ja, i det her tilfælde. Ja, okay. Godt. Dagens toiletforhold skal vi til. Ja. Og der ved jeg, at Søren har indsendt en video. Det er ikke sådan, den skal præsenteres. Okay. Nu vil jeg gerne have, at I kigger på den her film her. Bare lige kør den der op, Jan S. Og så skal I gætte, hvad der sker nu. Ja, det er nemlig sådan, at oppe bag bøgescenen, der er kommet et toilet, hvor man kan trykke på en knap, og så spuler den igen. Så jeg så ikke Søren hele aften i går. Det er helt sikkert. Vi skal videre. Dagens spise. At det er live. Ja. Man kan høre os stadig. Man kan stadig høre os. Ja. Nå. Kan I høre os ned bagved? Ja. Ja, der var det. Skønt. I troede nok lige, I slap for os. Jens Rode. Ikke endnu. Jens Rode. Jens Rode, hvem? Vi skulle være. Kæft, det var dårligt. Det var virkelig dårligt. Må jeg banke på? Ja, hvem er det? Jon Ørting? Jon Ørting, hvor der har en dog. Nej, det var ikke med. Den har jeg ikke hørt, børnene mit. Vi skal til dagens trend. Ja, vi skal og til dagens trend. Og i dag har vi en trend, og det er faktisk på utallige opfordringer fra fans, der har sendt fax. De har sendt mange faxer. Faxer hedder de i flertal. De spurgte, om vi ikke nok ville fortælle om dagens trend. Rav. Og det gjorde vi også den anden dag, og selvfølgelig vil vi gerne det. For det er nemlig stadig rav. Rav er bare det, er kommet for at blive. Skal vi starte med? Så vi vil godt lige vise til at starte med et billede par... af et par ravhuller. Yes, kommer her. Som vi fundet i går. Det er næste... Det er et gensyn værd, det der. Der bliver sagt tempo igen nu. Ja. Det næste, vi skal se, det er ravslikkeren. Og til sidst her, ravpulen. Den er her. Så har vi... Nej, det er så dårligt, Nikolaj, mand. Nu kommer der en, Nikolaj har lavet. Den hedder kvinder med kæmpe rav. Det er så dårligt. Og så kommer den, jeg selv har lavet, ravpallemanden. Han kommer her nu. Yeah. Tak skal vi have. Nej, jeg kan ikke lide det her. Jeg er så glad for, at vi er nået til næste punkt nu. Ja, det er også. Vi skal nemlig til dagens gæst. Og Ja, der er nogen, der stadig kan huske, hvem det var, vi fortalte, da vi startede showet. Danmarks PT bedste morgenvært, P3's Ene og Aline, Anders Dicker! Det var ikke engang meningen, at jeg skulle komme ind. Banke, banke på. Ej, hvor er vi glad. Banke, banke på. Hvem der? Jesdorf. Jesdorf? Jesdorf hvem? Jesdorf på Nashville Top. Kan vi få den der mikrofon til at virke? Jan! Det er Jan, han sidder ude. Jan, han sidder ude i produktionen. Yes. Jan! Godt, det gør det. Det virker overhovedet ikke. Det virker overhovedet ikke. Anders, kan I kende ham?
Men det er svært med radiomennesker. Ja. Men jeg, første gang jeg så et billede af Anders, der så han sådan her ud. Det var et profilbillede på hans Facebook. Lad os lige prøve at se. Det fik 2.000 likes. Bange på. Hvem der? Jens Dorf. Jens Dorf igen? Jens Dorf Day. Ej. Oh my trouble. Okay. Seems so far away. Oj. Vi var i byen i går sådan. Ja, det var vi. Jamen, det var fordi, vi var lidt... Det meningen med det her er jo, at vi skal ud og se lidt musik, fordi vi gerne vil lave det her show så godt som muligt for jer. Det var den bedste koncert overhovedet. Ja, det var det faktisk. Ved I, hvad den bedste koncert var? Prøv at gætte. Ja, prøv. Der er mange blandede meninger. Der er kun ét rigtigt svar. Der er ét rigtigt svar. Der er ét rigtigt svar. Det var Captain Morgan teltet i går. I går. Det var cirka klokken 12, et stykker. Hold kæft, fire. Det sker ikke, mand. Jeg har en video af det faktisk med. Har du taget en video med? Jamen, det var fordi, der skete noget... Nej. Jo. Stop. Der skete noget meget rød. Det kan være... Kan vi lige... Nu begynder jeg at smide. Kan vi lige få den noget hårdt til at se? Ja. Ej, dit smil. Her er det Søren, og der kommer sådan en sang. Det er Walkman. Det er Walkman. Og det kunne Søren fandme godt lide. Bedste koncert i år. Det der, det er bevis på, hvor selvfølgelig man kan blive. Yep. Er det ikke? Nå, man. Det var den første sang, jeg gik amok til på den her festival. Det må jeg sige. Ja. Det var den første koncert, vi godt til. Det var det faktisk. Det var faktisk den første koncert. Men det var også god, den sang. Ja, det må jeg sige. Jeg så jo... Der var så... Så gik der på mig. Det havde jeg glemt. Okay. Fed slutning. Ja. Så det var din bedste koncertoplevelse på Skanderborg. En af dem i hvert fald. Men Anders, du var også oppe og se Deadmau5, ved jeg. Hvem var du oppe og se Deadmau5 med? Jeg så... altså op bag ved scenen, ikke? Ja, jeg så Deadmau5 med Stig Rossen. Det var bare mig og Stig, stod lidt deroppe. Stod vi på første række? Vi kom ikke sammen. Vi kom sammen på sig. Var Stig Rossen? Så stod vi alene og kiggede. Uden at snakke så. Jeg prøvede at sige på tidspunkt. Han er meget fed, var. Han spiller selv alle instrumenter. Jeg tror, Stig. Troede, det var ham, jeg sagde det til. Ja. Så er det helt død stemning efter det. Åh, for kæft. Undskyld, Stig, det var ikke til dig. Hvad? Undskyld, Stig. Vil du prøve at høre, jeg er forhylet fuldstændig ud af den, ja. Nikolaj. Skål! Ja. Alle sammen. Hvorfor har jeg ikke nogen øl? Produktion! Produktion! Få en halv her. Få sgu en halv fad. Tak. Anders, fortæl lige lidt, hvad laver du egentlig her på Smukfest? Ja, jeg skal sgu have en hel øl. Åh, det bliver... Det er dig, der kører hjem, ikke? Hvad? Det er dig, der kører hjem. Ja, det er mig, der kører hjem. Det er dig, der kører hjem. Hvad er der så sjovt med det? Jeg kan godt køre bil. Jeg er kort. Min bedste oplevelse på Smukfest. Ja. Det var i går. Det har jeg faktisk også et klip med. Det er Don Ø, der drikker shots. Jeg tror faktisk, vi har et lille klip med Don Ø, der drikker shots. Har du snakket med produceren på det program her? Ja. Ja, altså... Ej, i slow motion. Ej. Det er meget, meget sparsom videomateriale, du har der, ja. Er det din bedste oplevelse? Jeg sad og ventede 10 minutter på, han drak det. Han sad og med det der skidt shot. Han sad og pillede ved den og sådan noget. Jeg stod bare sådan over og gemte mig. Vil tage et billede? Det var en video. Det lyder som noget, jeg har gjort. Men Anders, udover at være radiovært... Bakke på. Nej, det bliver så åndssvagt. Jeg er så pinlig på jeres vegne over det her. Jeg er
Hvem der? Daisy. Daisy hvem? They see me rolling. They hate him. Okay, bang, bang, go. Hvem der? Hitler. Hitler, baby, one more time. Okay. Vi stopper, okay, fordi vi er dårligere og dårligere. Okay. Det er det, vi har lavet i 3 dage. Ja, det kunne vi sagtens. Hvad vil du gerne spørge Anders? Hvor skal vi have en? Bang, bang, go. Bang, hvem der? Hitler. Hitler? Hitler Road, Jack. Nej. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, det er så pinligt. Der står her, skrig, bid og spyt under sex. Det er fordi, vi snakker om rødhåret. Vi skal snakke om rødhåret, dreng. Er det rigtigt, at rødhåret skriger, bider og spytter under sex, Anders? Ja. Vi har snakket med Brændholm om i går. Ja, det går nok. Vi gør det begge to. Og det er smuk fest, og man må ikke drille hinanden, men der er blevet givet dispensation for rødhåret. Ja. Rødhåret jokes må man godt komme med. Hvad blev du kaldt? Der var lille. Hvad drillede de der med? Anders. Ja. Fede nar. Ja. Nå, de det er meget ærgerligt at være rødhåret. Ja. Der var sådan en sang, jeg blev kaldt for Dæk, da jeg gik i folkeskolen. Dæk, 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 hovedet fuld af blæk. Når han kommer ind i klassen, får vi alle ind på kassen. Dæk, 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 hovedet fuld af blæk, fordi jeg havde slået en gang. Ej, det var det. Sidst, ja. Jeg har fået at vide, at vi skal til at slukke. Anders, du laver radio, ikke? Jo. Jeg har nemlig en, der er gået i stykker, og jeg tænkte på, om jeg kunne få dig til. Du har lavet det 7 gange, du. Det var det virkede den der gang. Vi bliver lige nødt til at sige, at nu var smækkermåsen før omtalt, ja, så heldig at få et selfie sammen med os. Det gælder ikke alle. Vi har nemlig ikke tid. Så derfor så kunne vi godt tænke os lige at få... kan vi ikke lige få vores fotostat ind? Jo. Produktion. Det går for langsomt. Men har vi ikke billedet af os i nat? Et billede af os? I nat? Nede på hotellet? Jeg tror ikke, vi har det med. Det har vi. Hvis du har uploadet... Er det med? I skal... Der startede vi. Men vi, klokken 4:30 i morges, så jeg tror, der vi, kommer så så vi sådan her ud. Og det var Captain Morgan igen. Det var Captain Morgan, ja. Og så nu kommer den. Nu kommer den. Det er blevet Anders' Facebook op. Der. Hvad siger I? Så til det, klokken 4:30 i morges. Hold kæft, godt, og vi læste lige bagefter. Ja. Vi vil gerne have lov at sige mange tusind tak, fordi I kom. Ja. Og vi håber, I får en rigtig, rigtig god søndag. Og pas nu på med de gratis øl. Ja. Der skal også være lidt til os andre. Selvom matematik giver, kan man godt styre sig lidt. Skal vi ikke bare til at... Vi har altid fået at vide på alle programmer, at vi er vildt dårlige til at slutte showet. Ja. Så derfor har vi tænkt os at gøre det anderledes i dag. Vi slutter på ordentlig vis. Ja. Er der mere bange på? Min producer siger, så må I gerne rejse jer op, gå ud til scenekanten og sige farvel og tak for det. Kom her. Giv ind i midten. Ja. Giv en kæmpe stor hånd til Arsdækker. Og Arsdækker! Ja! Yeah! God søndag!